Det er jo et spørgsmål om, hvordan man får klippet sin hæk, når man bliver en ældre mand. Og jeg var efterhånden nået dertil, at jeg simpelthen ikke kunne klare det. Vi har en temmelig kraftig og høj bøgehæk, så vi skulle have nogen til at hjælpe os. Og der ringede jeg og spurgte og fik henvisning til Christian, som skulle være en guttermand til sådan noget. Så vi fik klippet hæk første gang sidste år. Og ja, der er jo ikke andet at sige, end at vi var meget tilfredse, og vi har fået klippet igen i år. Og det sjove, det er jo, at når sådan en bøgehæk, der efterhånden var blevet kraftig og langhåret, den bliver klippet, så bliver den pæn, og vi har simpelthen fået en række forskellige reaktioner på folk, der går forbi her til daglig, siger, nej, hvor er hækken blevet flot. Og vi siger jo det samme. Vi synes det, når vi går og kigger. Vi har sagt det til hinanden flere gange, at det er særligt flot, det han laver. Og så altså, vi oplever det som en god sammenhæng mellem prisen og kvaliteten. Han kommer på det tidspunkt, der er aftalt, og han klipper hækken, og når han kører, så er der simpelthen ryddet op. Så vi har været meget godt tilfredse og kan kun anbefale, at man prøver.